og så er det verdenshistorien, og den handler stadigvæk om den kolde krig. Et specielt afsnit af den kolde krig, som er Berlin. Der skete jo det efter 2. verdenskrig, at Tyskland blev delt i to, Østtyskland og Vesttyskland. Og inde midt i Østtyskland, der lå Berlin, og den delte så de vindende magter imellem sig, sådan at der kom en afdeling, hvor som amerikanerne sad på, en som englænderne sad på, og en som franskmændene sad på, og så en som Sovjetunionen sad på. Så Berlin blev delt i fire dele, men fuldstændig på den samme måde, som verden blev delt i en rød og en blå verden, så blev Berlin også delt i den røde afdeling, som blev styret af østtyskerne, og så de tre andre, som blev slået sammen til Vestberlin. Og Vestberlin blev også sådan et billede på, hvordan Vesten var, og Østberlin blev et billede på, hvordan Østen var. Og der var meget store sociale forskelle. Det var simpelthen sådan, at hele Vesten efter 2. verdenskrig meget hurtigt kom på benene, fordi at amerikanerne hjalp specielt Vesteuropa for at vi ikke skulle blive til et kommunistisk samfund. Så postede man penge ind i Europa. Marshallhjælpen hed det, og det betød, at Europa blev meget rig, meget hurtigt, hvorimod at østtyskerne de kom til at betale krigsskadeerstatninger til Sovjet, så de blev ved med at være et meget, meget fattigt område, og forskellen på Østtyskland og Vesttyskland blev større og større efterhånden, som den her periode forløb. Og så var der jo det med Vestberlin, som lå inde midt i det fattige Østtyskland, hvor de jo kunne kigge ind, man kunne i starten også bevæge sig ind i Vestberlin, men så i starten af 60'erne, der byggede så østtyskerne en mur hele vejen rundt om Vestberlin, sådan at man fra Østtyskland ikke kunne flygte ind i Vestberlin. Så muren blev også sådan et symbol på tilstanden i den kolde krig, og Berlin blev billedet på alt, hvad der foregik omkring den kolde krig.